Hvad sker der nu? Er det glad. Dit område? Dam, dum, da, dam, nu kommer posten lige om lidt sikkert. Hej folkens. Hej folkens, velkommen til... Slimeranker. Blob Ranger. Blob Ranger. Jeg tog måde at sige det på. Kært barn har mange navne. Hold op, kære Sammy har også mange navne. Det er helt fedt, det der webcam der. Nej, det var så fedt. Ej, hvor fedt. Ej, velkommen til Bærelse Blob Ranger. Ej. Ja, var det dejligt at se jer ja, igen. Hvor er det fedt at se jer jo. Altså, hvor har I været? Altså, sådan, hvor har I været? Men, hej folkens. Velkommen tilbage til Slime Ranker. Og yes. Ved I hvad? I dag. Jeg vidste ikke, der var en. Åh. Det var noget, som folk fortalte os det her. Se, hvad der kommer her. Vand. Masser af vand. Hvorfor? Se. Støj. Det var nemlig fordi, at der var nogen af jer derude i kommentarerne, der skrev, at der var en kiste bag ved hele laboratoriet. Og så tænkte vi, vi har faktisk ikke engang kigget der. Det var lidt fjollet af os, faktisk. Så det er derfor, vi lige skulle åbne den. Det var altså praktisk sådan. Det var altså nice, der lige var sådan en der. Ja, præcis. Især fordi vi har ikke nogen af de her strange diamonds, så... Ej, nu skal vi bruge mange af de her, af de der pink plort. Ja, yeah, vi skal bruge en del. Især når vi også skal lave en lavalampe på et tidspunkt. Jeg vil have vi skal have en lavalampe og sådan noget. Og ved du, jeg rigtig gerne vil høre, jeg vil rigtig gerne have sådan en refinery link. Sådan, så vi kan overbevise vores lager, vi har. At vi kan smide ting direkte ind. Det vil være så nice. Det vil være ret lækkert. Det er helt tosset. Og så kan man jo også som altid også sige, at det er mega dejligt, at I stadig følger hardcore med der i de her... Der er mange, der stadig følger med. Det er jo episode 10 af Slime Ranger. Det er faktisk jubilæumsepisoden. Mm-hmm. Det er sjældent på Robin Samse, at vi når til episode 10. Hvis vi gør det, så er det en succes. Ja, det er sjældent, vi når til episode 10, hvor folk stadigvæk gider at se videoen. Ja, lige præcis stadig vil se med, fordi vi har også oplevet at lave en episode 10, men så er halvdelen allerede forsvundet på mystisk vis. Så der er faktisk ret mange, der stadigvæk gerne vil se med i det. Det er jo mega fedt. Altså, vi hygger os så meget med det spiller. Det er jo ked af det, hvis folk ikke gider at se det. Ja, nemlig, så det skal i hvert fald have mega meget ros for. Og selvfølgelig, hvis vi skal fortsætte med det jo, så vil vi jo rigtig blive rigtig glade, hvis I likede videoen også. Og også skrive kommentarerne og var lidt aktive og sådan noget. Det er dejligt at se, hvor mange der er aktive i kommentarerne. Og det er også dejligt, at der er rigtig mange, der også helt sådan en gang imellem lige fortæller sådan, hey, jeg tror ikke, jeg har set det her sted her. Og det er faktisk lidt fedt, fordi der er faktisk en, nogle fortæller sådan en lille video også af et sted, vi måske ikke har set. Ja, og det har vi nemlig lige pludselig ikke. Nej, så, nemlig, fordi det var sådan skjult godt, men det kommer vi til at se vise her. Virkelig godt. Det var virkelig gennem godt, virkelig så godt. Det kommer vi til at se vise her senere, fordi vi skal nemlig over til det sted, fordi der er lige det skal en, vi. Der er lige en slime, vi lige skal have fat i der, som vi lige skal have lidt sjovt med. Lidt sjovt med, okay. Ja, yeah, masser af fest, okay. Vi skal have fest. Gå herover. Yeah. Så har vi dem her, de er nemlig klar. Det er dem, der danser. Det er så nice, at den gør det tre gange. Det er mega dejligt. Jeg var den også glad. Nå. Kan vi ikke få en strange diamond? Jeg ved, hvor man egentlig får strange diamond hen. Jeg ved det faktisk ikke, ud over kister. Jeg sidder bare og tænker, at det er et rare drop eller sådan noget. Men jeg synes, okay. Jeg tror, det er et rare drop. Så strange diamond. Nå, vi kan læse om det. Den er obtained with a drill. Okay, så man kan godt få den. Ah, okay, så ja, den er decideret noget, der bare er tilfældigt, man får i en drill. Okay, så det er en, man skal være heldig for at få. Så det er basically en rare item, en sjælden en. Prøv at tænke, hvor nice det ville være, hvis jeg havde det der refinery link nu, ikke? Ja. Så kunne vi faktisk bare måske herover allerede proppe tingene i stedet for at skulle løbe hele vejen over til refineryet. Altså, det ville jo være meget lækkert. Skal vi ikke også høste nogle af vores... vi har allerede fyldt op i Ja, så det evige struggle som slimeranker, det er, at hvordan med at gå rundt med alle de her ting. Alle de her indigo og sådan noget der. Det er så hårdt at være en kæmpe blob. Ja, hvad er slimeranker? Slimeranger, blobranger. Se, fordi... Vi har jo egentlig alle de der plort og sådan noget, vi skal bruge jo. Ja, det er faktisk rigtigt. Vi kan tænke til at stille flere på, og sådan nogle der, så vi kan få endnu flere ressourcer hurtigere. Vi har jo råd til det. Det er sådan. Du kan se, hvorfor jeg gerne vil have et refinery link, ikke? Fordi så kunne vi herover. Hold op, er der kommet mega mange kyllinger i farmen? Så kunne vi stille en her. Der. Nå. Og så har vi jo alle, hele den her, så kan vi meget nemmere smide det ind. Åh, det er selvfølgelig sådan. Du skal Wait, what? Havde vi sat dem sammen? Den er... What? Efterlignede den lige. What?
tænker du? Lavede den lige som om, at den var en? Lol, what? Kan den det? Det ved jeg ikke. Det ligner, at den forklædte sig. What? Kan han det der? Kan den forklæde sig som andre slimes? Nå, og jeg har en crystal slime på mig. Nå. Okay, det var en crystal slime. Okay, det var en crystal. Jeg troede lige, den kunne lade sig om til. Ja, det troede jeg også. Åh, hvis den bare var sådan en dino. Åh! Hvor så mange kyllinger der! Fuck, fuck, fuck! Fuck, fuck, fuck! Der er aftensmad der. Oh. Holy moly, mange. Åh, oh, det er godt. Hvor er det lækkert. Åh, oh, det var himlen det her. This is my heaven. Der var faktisk også nogen, der foreslog, om vi skulle prøve os op at lægge en puddle og en hunter sammen. Jeg tror ikke, puddle kan sætte sammen med noget som helst. Nå, okay, er den sådan de virker lidt... til, at de ikke rigtig har lyst til at være kombineret. Åh, oh, de er sådan lidt for sig selv. Nå, de også generer det jo. Det lå jo i historien. Hold... Tabby! Hold op, hold op de er blevet meget værre. Også puddle! Men puddle er lidt svært at få mange af dog. Ja, det er lidt svært. De er lidt generede jo. Awww. Men det var sådan noget med den der kæmpe slime der, der er en, der viste, hvor den er. Ja. Det er en puddle, eller ikke en puddle, det er en... Fosfor. En fosfor. Yeah. Og fosfor, det kan jo godt lide frugt. Ja. Men det er Q-berry, deres yndlings. Ja. Og hvad er det nu, vi har masser af? Q-berries. Q-berries. Oh, I see. Vi har masser af Q-berries. Ah, det lyder så vi kan lige gå over og lige hente nogle Q-berry. Fordi vi skal alligevel lige plukke alle de her ting herovre. Honeyplorten skulle jeg faktisk også sælge, det var faktisk det, der var meningen. Honeyplort. Åh, der skal bare høstes mega meget. Ligesom vi høster likes. Åh ja, vi høster nogle likes. Kom så, drengene. Ej. Wow. Ja, yeah, I know. Åh, der er masser af Q-berry. Åh, hvorfor kunne jeg ikke også gro så meget i virkeligheden? Det ser mega lækre ud sådan noget her. Det ligner seriøst bare sådan en kæmpe jordbær. Jamen det er nemlig det, er sådan en kæmpe jordbær, og de sådan... Du ved, de er sådan på størrelse med æbler-agtigt. Jeg kan sådan forestille mig, at de smager sygt godt. Åh, det kunne også være lækkert at spise sådan nogle i virkeligheden. Godt, vi tager lidt dem der med. Så har vi i hvert fald masser af frugt med. Vi har masser af frugt med til. Jeg tror, at dem jeg mindst har lyst til at spise, det er de der mint-mangoer. Det lyder en anelse klammer. Det lyder lidt som en kombination, hvis man blander... Hvis du lige har børstet tænder, og du bagefter, og bagefter spiser en appelsin. Det er klamt. Det er klamt. Det er den klammeste smag i munden, man får. Mochi. Jeg skal bruge det her plot med samme, hvem det betyder, bla bla. Plot. Lol, kun... Hold op, hun giver meget. Ja, du har godt nok den nemmeste byttehalle nogensinde. En. Christ. Og tre tabier. Okay. Den bedste slime ranger nu, bedste slime ranger over, ikke, har brug for fire plort. Og vi giver så meget for det. Hvad? Hun er hård at handle med, synes. Hun er en hård banan, altså. Det må jeg sige, fordi det er altså... Hold op, hun kræver meget. At du siger hård banan, det er slemt. Åh, hvor har vi mange penge. Åh, hvor er det godt. Åh, det føles godt. Oh yes. Hold op, hvor er det meget. Åh, det klør de rigtige steder. Klør de rigtige steder? Hvad? Yes. Okay, men var det ikke en crystal og en crystal og to tabby? Tre tabby side. Tre tabby, undskyld. Tre tabby og en crystal, det lyder godt. Jeg tror også godt, man kunne putte puddle sammen med nogen, men det... Jeg tror ikke, puddle kan kombineres med nogen. De virker til, at de... Så lidt for sig selv, så lidt generer det. Og så de er også ret mig. Anderledes end de andre jo. De er faktisk lidt mig, når man egentlig til... Åh, det ser godt ud. Easy peasy. Easy mode. Åh, det er lækkert. Easy squeeze the lemon. Easy squeeze the lime. Easy peasy lime squishy. Hvis det fungerer. Sådan der. Og så er der i hvert fald fyldt op. Åh, vi har nogle af de der mint mangoer nu. Det er så også godt. Men igen, smag, tandpasta og appelsin bagefter. Nej. Ikke godt. Nej. Jeg ved ikke, jeg er heller ikke typen, der kan lide sådan efter, når man børster tænder. Og så bagefter drikke vand. Åh, det er godt. Ej, det kan jeg ikke lide. Jo, det er godt. Det kan jeg slet ikke lide. Guys, er vi ikke enige om ting, ikke? Okay, det er dagens spørgsmål. Det var tidligt. Synes I, at det er mega klamt at drikke vand, efter man har børstet tænder? Jeg synes, det er faktisk ret forfriskende af en eller anden grund. Jeg kan faktisk godt lide det. Så synes jeg, at sådan, vandet får sådan, man bliver meget friskt. Nej, men det er det samme med, for eksempel, hvis man spiser mint-tyggegummi, og bagefter drikker vand. Det så er sådan, jeg danser. Det siger smilen, der klop. Lækkert. Men det er sådan... I can't do that. Jeg synes, det er så... Jeg synes simpelthen, for frisk smag i munden. Jeg synes, du ved, til det ikke smager godt. Lol, hvad er det, de skiller? Lava-dust. Det havde vi også brug for. Vi har ikke plads. Har vi det? Lol. Lol, du synes... Nå, Kom her, lava-dust. Det lyder som noget, der er noget værd. Jeg kan da bare skubbe dem tilbage.
Jeg håber ikke, det er sådan nogen, der forsvinder lige forløbig. Du vil ikke få mig hele vejen med til science-stedet, vel? Jeg er bange for at gøre det. Det sidder jeg også. Jeg er bange for, at de lige pludselig bare siger bum, og så ryger de bare ud. Det er også det. Lad os være kylling, du skal ikke med. Gå lige kyllingen også bare kommer med mig, så der. Jeg skal okay, dem her, dem smutter vi lige over med, fordi det er nogle rare. De ser sjældne ud. De skinner direkte. Ja, de skinner direkte, som i de rare. Jeg er nysgerrig. Det var godt, det var godt. Bare de ikke forsvinder, når de bliver rådende eller sådan noget. Hvad, kan vi ikke lige lave en pumpe mere også? Nu er vi lige ved at gå derhen. Hold op, vi har råd til det. Why not? Så har vi to advanced mere, fordi du kunne se det der pumpe noget. Hvad var det nu, vi skulle bruge? Jeg vil rigtig gerne have den refinery link. Ah. Okay, det er Royal Jelly. Det har vi slet ikke set før endnu. Nej. Oh. Det er nok også sådan en rigtig, rigtig sjælden en. Det er Royal Jelly, siske. Ja, de er lidt jelly, ikke? De er sådan lidt royale. Det er sådan et Royal Jelly Bean. Okay, hvor er de henne, siske? De ligger herovre. Åh, lækkert. Jeg var lige bange for, de var væk, nemlig. Jeg ved, jeg har ingen sted sandt. Lavadost. Åh, det lyder godt. Ogden Otis. Otis. Nogle gange så vil jeg gerne tage et lille nap i mosblanket, men de boomslimes vågner mig altid. De vækker mig altid. Vågner mig. De vækker, søske! Okay, han vil bare give os plort. Ah, det er sådan lidt men, basic. Men. Jeg well, synes godt, at altså, vi har... 10 guldhoveder. Så vi har råd til det. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så skal vi bruge en... han skulle også have noget... en odd have... onion, og så skulle det være pogo fruit. Gror vi overhovedet pogo fruit? Nope. Åh, det er rigtigt, dem stoppede med at gro, fordi der ikke var nogen, der spiste frugt på det tidspunkt. Ja, vi havde ikke nogen, der godt kunne lide det, så vi kan faktisk bare lige gå herover. Ja. De besværlige slimes. Bam, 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 bam. Oh. Hold da op, der høstes mere meget. Der høstes likes. Okay, nej. Every time. Det er ikke slime ranger længere, det er like ranger. Åh, I like the range. der er så snyd med de der, de ligner de der gyldne slimes, man hele tiden finder. Der er masser. Se, masser af pokefruit. Lækkert. Åh, ja, det er rigtigt. Der er masser af dem der. Jeg kan godt lide, når de er glade. Hvor er der mange. De er så søde. Nej. Hvad? De ligger på jorden. Gør lige sådan her. Og så sådan her. Det er et trick. Hvad offrede du? Fjerner du lige de der lava ting? Så kan vi få en tæt tid gemme det igen. Jeg var også lige sådan, du må ikke offre de der lava dust ting. Så er den lige pokefruit. Lækkert! Og så har vi også mange, vi lige kan give til de andre og sådan noget. Hvorfor er der så meget, der skal laves i det her spil her? Det er dejligt, så sker der hele tiden noget. Det er en god ting. En odd onion. Okay. Jeg var også lige sådan, jeg synes, der manglede et eller andet. Jeg kan ikke forstå, hvorfor vi, hvad der skete der, hvorfor vi ikke havde fået det. Sådan, Var sådan helt antiklimatisk, sådan, der er ingenting. Jeg kan også godt se, om man kunne sådan putte en potte sammen med et eller andet. Altså, jeg har prøvet, og vi har jo prøvet at give den mad engang, men der skete ikke rigtigt. Noget. Det er rigtigt, ja. Men ja, der skete ikke noget. Det der lava noget. Jeg ved ikke, hvad man kan bruge det til, men ja, det skulle ikke undre mig, at det er godt. Det er nok god til fremtidige ting, kunne jeg forestille mig. Jeg kan ikke lige se noget, der mangler det lige nu. De er søde. Jeg vil have, seriøst, det er målet. Jeg vil have en lavalamp. Og det er så dejligt at se i sidste episode, hvor folk også bliver så glade for lavalamper. De er så cool. Og de er altså også cool. Ja. Hold da. De er aggressive igen. Hører de ikke nok musik? Og som sagt, jeg vil altså gerne høre jer derude omkring det der med at spise med at drikke vand, efter man har børstet tænder. Jeg kan ikke lide det. Altså, kan vi enige om en ting? Ja. Hey, vent. Det er musikken for en tarmslime. No, der er den derinde! Sis, no, no! Det var godt, du hørte det! Jeg så... Hvad har du gjort? Jeg har sat en crystal ind til dem! Det er sten! Det er rock slimes! Det er rock slime. No, sis! Der er ikke flere, vel? Nej. Hold op, vi var heldige, vi hørte det. Det var så, jeg hørte det slet ikke! Jeg kunne bare høre der, men hvad, det her musik her, det er musikken for en tar. Hvor er jeg glad for, at du bemærkede det. Det er fordi Crystal og Rock ligner hinanden så meget, så jeg tænkte ikke over det. Jeg troede bare, like, jamen, det er jo fint, de kan bare lige være sammen jo. Ja, så altså, når de satte sammen, så ligner de sådan... Jeg troede, det var det samme, så det var tæt på det der. Jeg er glad for, at du hørte det. Det var dagens drama, vi kunne lige have fået et alle vores... Ja, lige præcis, fordi så snart de spiser en, så kommer der bare en til tar. Jeg vil hellere have en tatar, end jeg vil have en tar.
Det lyder altså lækkert. Tada! Tada! Bare spise en tada! Jeg gør lige, det bare regner med guld og rødder. Ja, det er så, vi skal ikke bruge dem. Lad os lige gå over til den der kæmpe slime der. Ja, vi skal se en stor, fed slime. Åh, de var ikke sat sammen. Rigtigt. Advanced pump. En advanced pumpe. Det lyder godt. Oh yes, så arbejder det hele i undtryk. Der er så mange plort her, og det er sådan, at vi har faktisk brug for dem. We need all of them, men jeg vil også gerne se den der. Ja, det vil jeg også gerne. Nu skal I prøve at se over, guys. Det var en der. Nu skal I se løjer. Der. Vi kunne faktisk tage nogle af dem med hjem, så kunne vi lave nye rock tabier. Havde vi brug for? Ja, det har vi. Vi har brug for, fordi vi skal bruge dem til slime science. Ah, okay. Der er brug for begge dele. I see. Jeg vil også gerne unlock et nyt sted. Der er stadig mere på kortet, vi ikke har set endnu. Hernede. Altså, jeg havde også lidt ideen, at der ville være noget nedenunder, men... Mii! Nu skal jeg væk fra. Mii, der får bare hjem! Hvor lige? Hey, vent, hvad? Det er da ikke her, jeg skulle kigge. Var det ikke? Nej, det var der skulle være en hemmelig grotte her et sted. Jeg kan godt lide hemmeligheder. Jeg elsker hemmelige secrets. Men hvorhen? Det er spørgsmålet. Wow, det er godt skjult! What? Ja, yeah, ikke? Nej, hvad er det så? En kist! A treasure! Pop! Violet slime lamp. Det var så... Jeg synes, du er tyk. Tyk og dejlig! Det er godt, at den kan lide maden. Det var perfekt. Det lige var det, vi havde med. Det er mega godt skjult, det der område. Ej, sure, det der vil jeg ikke have fundet selv. Er der en nøgle? Der er en lille nøgle. Nice. Okay. Hvad gør vi? Der var faktisk et port herover, så det måske er det, den skal åbne op til. Altså, der er jo, vi har to nøgler, man kan bruge på, hvad end man har lyst til. Det er bare rigtigt. Hvor fører nøglen hen? Fører ikke bare ind til der, vi allerede har været før? Ja, det ligner lidt bare en genvej. Jeg ved ikke, om den fører til noget bestemt. Vil du sige noget? Ja, okay. En treasure! Treasure pot! Treasure chest! Okay. Mange tak. Not bad. Ja, den fører bare der igennem. Det er bare en genvej. Kan du ikke bare flyve over det? Af ren nysgerrighed, kan man så ikke bare det? Wow. Hvor ville det være spild at åbne op? Hold da op, mand, det må jeg sige. Det var en avanceret port, det der må jeg sige. Det er verdens bedste byttehal nogensinde. Hey, du har sådan en nøgle, du ved, men ikke bare lige kan få. Vil du gerne bytte den for et sted, hvor man kan komme hen i en mega nemt anyway? Jeg vil så lige tænke, så vi kan da godt flyve højere tid. Kan man ikke lige... Er der noget i det der? Nå, det var der var den der anden slime. Det der teleporteren var. Jeg har så lyst til at åbne op for en af de andre døre der. Der var en dør herovre. Ja, præcis. Jeg tror ikke, du skal bruge vand på dem, så jeg tror... Udover dem, du dræbte i sidste gang, det var ikke så godt. Undskyld. Jeg beklager meget. Det burde du også. Hey, vi har aldrig gået lige... Nej, det er rigtigt. Det kan være. Der er ikke noget. Jeg glemmer det hele tiden. Det var da lidt skært. Ikke der var en dør et eller andet sted, like her. Her var der en dør. Jamen, jeg mener også, der skulle være en dør der rundt. Der var også en dør. Du ved, den samme dør, vi kunne se herovre. Der var der også en. Derovre en anden teleporter. Det ligner et nyt område, som jeg godt kan se. Altså, jeg kan mega godt lide det her område. Jeg elsker det der. Vi skal altså have blomster i vores range suit. Yay! Hey, Vindy, hvad? Hvad tænker du? Det er bare en heksekomb. Ja? Mere. Den havde vi også brug for. Endnu en heksekomb. Jo. Du kan høre det siger. det er ellers ikke så... Det der ser mega avanceret, det var. Det begynder sådan at være sådan helt... Jeg synes ikke rigtigt, det er en særlig god måde. Vi er sådan! Blive til det live! Det var ikke så smart, det der, Mester Tar, hva? Det var ikke særlig tartar, det der. Måske skulle du lige have tænkt dig om, inden du blev til en tar-slime, lige foran ansigtet på Robin Samson. Det er præcis. Hvad sker der nu? Er det glad. Dit område? Is this a new... Lolle, det ligner sådan ruiner. Er det ikke anderledes det her What? Sted? Hvor er det en sjov! Hvad er det? Lolle, har vi fundet sådan et ruinsted? Så den der, den har en...
Er det en pink plort? Det ligner det. En hvad? What? What is... Noget som vi skal finde... Okay, så skal vi nok fodre den med alle plortene. Der er nok en rock, en rat. Rock, rat. Ja, så vi skal fodre den med forskellige plort. Den her vil jeg gerne have en boom plort. Åh, og så vil den åbne den store port op. Ja, det tror jeg. Helt klart. Lol, hvor sjovt. Det vil jeg gerne. Ja, der er en puddle plort. Det er jo, vi har ikke plads til noget. Men okay, jeg ved godt, det er det. Guys, jeg ved godt, den er noget fis at åbne. Ja, det er ikke lidt det. Men, prøv at se her. Ja, genvejen er ret smart. Genvejen er virkelig god, så vi faktisk kan gå igennem. Vi skal nok finde flere nøgler. Vi skal nok finde flere nøgler, guys. Bare roligt. Vi skal nok finde... Fordi lige her er der en... Vi skal faktisk bruge dem der, men... Skal vi ikke prøve at åbne den port op sidst? Jo, vi skal. Jeg er mega gerne. Vi ved jo, der er flere af de der store slimes, men man kan også bare se, her har vi kun fået 0 ud af 0. Vi har ikke engang fået nogen treasure eller noget som helst. Lol, jeg har slet ikke fundet noget her. Så, men ja, vi skal skam nok få fat i flere af de der kister. Jeg fornemmer eventyr her, Siske. Okay. Meget eventyr. Så er vi tilbage. Lækkert. Jeg synes, det ligner en rock, den, eller en forkert slime. En poodle-puddle. Så kan vi lige komme af med alle de her. De her heksekomber, alle dem her. Ja, det kunne være rigtig godt, så vi kan ligge i science-området. Jeg er ved at dø her. Nej. Vi skal også lave en lavalampe. Jeg er så fast på, vi skal lave det. Så skal vi have en lavalampe i dag. Altså, vi skal både have en lavalampe og åbne den der kæmpe port op. Jeg kan lige... Det her er min beskrivelse af en port. Hvad for en skal vi have? Jeg kan ikke beslutte mig. Hvad finder billigst? Billigst i drift. Den der er nok det, vi har mest af. Der har vi nemlig mere masser af bossfrags, masser af vild honning. Sådan en violetting. Ja, det er så. Skal vi have den? Yay! Jeg skal have en grøn. We made one. Vi har en lavalampe, folkens! Vi har en. Yay! Den glæder mig til at se. Hvor skal vi stille den? Det ved jeg egentlig ikke helt. Måske over i et normalt sted, så der er så mange andre slimes. Det bliver cute! Okay, så vi skal... Nej. Skal vi ikke gå tilbage til det der sted der og lægge nogle af de der ting ind? Det med, der var en grøn, der var en blå, der var en puddle. Var der en puddle? Det ligner altså en puddle. Boom. Der var en boom. Der var sådan, der hedder pigge, men jeg kunne ikke se, om det var en crystal eller om det var en rock. De ligner lidt hinanden. Det gode med crystal og rock, dem kan vi faktisk bare få derovre. Det er sandt. Det kan vi bare finde. Kan vi bare skaffe. Jeg vil mega gerne åbne den der store port. Det ligner jo åbenlyst, det man skal gøre. Jeg får mega meget sådan Crash Bandicoot vibes over det. Sådan en med. Yes. Vi skal også bruge en boom. Hvad var der ellers andet? Måske en tabby? Måske rock? Ja, også en tabby. Eller... Jeg tænker rock eller crystal, fordi der var en af dem, der havde de der pigge på hovedet. Var det det? Ja, det var der nemlig. Jeg tror faktisk, at den kom til at kalde puddle ved et uheld. Nej da. Det smager. Men vi kommer frem og tilbage lidt. Det går nok. Det går nok. Bogstaveligt talt, det går. Nej, de er færdige. Men vi har plads. Ved hvad? Nå, slimefossiler. Det var altså i starten, der hvor man lige så de der begyndte... Så gør vi sådan her. Det var altså der hvor man så dem danse, der begyndte de altså at ligne lidt Endermans fra Minecraft. Fordi de er sådan i mørket. What? Det ved jeg ikke, jeg fik sådan... Så lige i siden af øjnene-agtigt, der lignede sådan Enderman lige pludselig midt i Slime Range. Og sådan, hvad laver den her? Prøv at tænke her, ikke? Hvis man herinde havde det der på, så man bare kan smide det tilbage. For nu bliver vi nødt til at gå tilbage med det her. Ja, det er faktisk rigtigt. Og det er faktisk ret træls, fordi nu skal vi hele vejen tilbage, og så skal vi bagefter samle det op igen. Ja, yeah, that's true. Og hold op, planterne gror også meget. Vi har alt for mange planter jo, altså det går jo alt for godt med maden. Så kan vi lige gå her, lige få smidt dem her i, og der er også mere af det der. Det ligner sådan små balloner. De er så søde. De er så fjallede. Jeg tænker også lige, at vi laver en anden ting. De der til bierne. Ja. Der er ikke noget, vi mangler først for plort. Det kan vi samle senere. Vi har masser af fosforplort. Det er også derfor igen, på det tænk, hvor nice det vil være, når vi kan sætte ting i direkte fra vores silo af. Fordi vi har så mange plort, og det er sådan en lang tur, man skal gå hele tiden. Ja, det er det faktisk. Men jeg bliver jo gammel i benene, ikke? Altså, det er ikke så godt for, du ved, anklerne og sådan noget. Ja, det er med, ankler, de holder altså ikke rigtigt til det, du ved. Nej, nemlig, det er sådan... Man er jo ikke, hvad man har. Jeg troede, det var tar i starten. Sådan tre tar, der bare ventede på en, det ville bare være mega trollish. Hvis de gjorde det, hvis det var tilfældet. Treasure! Treasure! Treasure chest! Pis ikke noget. Godt. Minty grass patch. Godt. Det lyder sejt. Jeg var lige bange for, ikke, at det havde været, at det var noget, vi skulle gå tilbage med. Sådan lidt, nej. Nej, du forstår godt.
Og der er så irriterende, det sneer så meget udenfor. Ja, der... Oh. Det sneer bogstaveligt talt, sådan nu-nu-agtigt. Hvad laver du derinde? Hvad laver den? Den er fjollet. Hvad laver den dog derinde? Det er da ikke særlig godt for en katteslime at være derinde. Nej, den skal da udenfor udforske vejret. Der er masser af grøn slime. Ja, masser af grøn. I like that color. Så kan men vi gå herhen. Der sneer sygt meget. Ja, men det er også for mega nederen, ikke guys? Det her er det rigtige voksen struggles, ikke? Nu kan I høre Robins voksen struggles. Når du kører bil. Det er voksen struggles at køre bil. Og der bil. Er sne. Så kommer der sne på forruden, ikke? Og så tænker man, okay, jeg skal alligevel ikke køre. Så lige meget, så fjerner jeg det. Så kan jeg slippe for at fjerne det. Så smelter sneen. Bare ikke det, der ligger på vores bil smeltet. Det smeltede kun lidt. Så det hele var blevet til en stor klump is. Og det gjorde mega ondt at tage af. Altså, du ved, det fik bare helt ondt i armene, fordi det var virkelig hårdt at pille det væk. Oh. Så man skulle bare stå bare sådan og skrabe mega hårdt. Altså, man kan jo så sige en ting, man får i hvert fald noget motion af det. Ja, det gør man. Får sådan en rigtig håndmotion af det, så I er ikke helt tosset. Se, den der pigge. Så derfor tænker jeg, om det er en stor... Oh, ja. Det er en stone slime, ja. Det var det, jeg sagde. Hey, der var en fosfor. Jeg så en fosfor slime, der også krævede det. Og så... den der må... ja, vi har ret. Jibui. Det er honning. Og det er honning. Den kan vi bare lige gå over og hente. Noget siger, at vi har taget alle de modsatte af, hvad vi havde brug for. What? Lolo, cute. Det er fosfor. Okay, så du skal bruge fosfor og honning. Er det normalt? Er det ikke bare en... Eller hvad er det for en? Jeg tror bare, den er ovenpå. Det er bare en pynteting. Okay, en fosfor, en honning... En stone eller crystal. Hvad er det der for en? Honda måske? Er det en, vi har overset måske? Måske, ja. Det ser mega pænt ud. Jeg glæder mig mega meget til at se, hvad der er. Det ser spooky ud. Det ser spændende ud. Okay, vi skal have en honning og fosfor, og så en af dem, der har pigge på sig. Så honning, fosfor, pigge. Hvad er den sidste? Hvor gemmer den honning, sig henne? Honning, fosfor, yeah. Pigge. Hvor er den sidste? Måske over på den anden side. Der, okay. Her er der en med pigge. Det er en rock. Det er der er en fosfor. Jeg ved ikke, eller en crystal, eller hvad det var. Og her er... den honning. Hvor er den sidste han? Du har ikke gået så meget opad her omkring. Hvis du går... sådan går opad. Er der så ikke en, der gemmer sig et sted? Nej. Måske øverst der? Bare en tanke. Jeg kan ikke komme derop. Thinking. Hvor er den sidste slime? Ja. Jeg forestiller mig det ovenpå, men hvis man kan ikke komme derop. Ja, hvis man ikke kan komme derop, så er det... I hvert fald ikke nemt. Men du kan se, en af dem ligger jo også sådan der, så det kan jo godt være noget, der bare ligger på jorden et sted. Ja, det er faktisk rigtigt. Det kunne det også godt. Jeg har bare ikke forestillet mig... Det ligner Pikachu. Ja, der er faktisk et Pikachu vibe over det. Men jeg ved ikke, om vi skal bruge en tabby. Jeg synes, der kan sådan noget sted, hvor man skulle bruge en tabby som så. Oh! Wow, den var godt skjult. Og hvor sagde LOL, det er fordi ved siden af porten, hvor du snyder, men jeg kunne kun se ørerne stikke op. Se, jeg var god nok, sød. Jeg var god. Du er dum, men du er også sød. Jeg er god. Dum og sød. Og der var også tabier herovre, så vi kunne bare få fat i plorten. Dammit! Ej, det er okay. Vent lige, hvad er det dernede? Er der noget hernede? Hey, der er en fosfor! Vi skulle bruge fosfor. Nå nej, de vil have frugt. Du skal også huske. Kom lige med mig. Jeg finder lige en frugt til dig, okay? Jeg går lige med sådan, okay. Okay, find noget frugt til mig. Du har ikke brug for dig alligevel. Stakkels. Stakkels lille ven. Det værste. Fosfor, lille fosfor. Nu, vi har det. Nå, nej. Jeg har en fosforplot. Fail. Det var flot, vi skulle have. Det er også heldigt, vi fandt en fosfor, fordi det er jo nat lige nu jo. Det værste, jeg vil gerne se porten åbne sig om dagen. Det gad jeg godt. Okay, det er så også ved at blive dag nu, så... Vi skal nok gå. Okay, vi skal have en honning. Vi skulle have en... Lol, kylling, den er bare sådan... Honning, de ligger derovre af. Okay. Vi kunne i hvert fald finde dem ret hurtigt her. Ja, det ved vi godt, hvor jeg er. Og så var der også en rock eller crystal, vi skal bruge. Ja, den havde i hvert fald pig. Jeg kunne godt forestille mig, det var rock, faktisk. Men det kunne jeg også godt, bare fordi den er sådan mere... Selvom der er jo de andre. Ja, det er også det. Det finder vi ud af.
Det finder vi kun ud af på en måde. Hvad er den? Vi fandt den giant honning. Det var den, vi lagde efter den i sidste episode. Ja, vi gjorde. Nej, skal du huske på kortet, hvor den er? Den er lige her. Og det er faktisk ret nemt. Wow, at vi ikke har set den. Perfekt. Hey, du kommer lige med mig, honning. Jeg kan lige bare lige snaske lidt på væggen også. Det var lige præcis, jeg vidste, der ville være en eller anden honningslange sted. Hvor det nice. Der er jo en huge af alle, jo. Det kunne jo ikke passe, der ikke var nogen. Nej, nemlig. Det er lækkert. Honey slime, her der er frugt til dig. Nej. Det ene er så lidt råden ud. Lækker, lige nok falder ned foran os. Yeah. Mange tak, honey slime. Du kan bare blive herhjemme. Yes, du kan få lov til at leve, okay. Leve lidt farligt. Og så er det en rock? Ja. Er det en rock? Jeg kan ikke helt huske. Ja, så tager en af hver, kan vi ikke det? Jeg tror også, det er rock. Det er snart klar, den her. Hold da op, det går hurtigt. Uh-huh. Ja, det går virkelig stærkt. Godt gå fast. Har vi noget mad til den? Har vi et eller andet til den? En kylling? Hvor er den henne? Yes! Men der kan stadig fodres. Åh nej. Vi har ikke... Kylling! Mad! Kylling! Anyone? Der var en kylling herinde. Vi fik kun én gang. Der var en kylling, men den blev spist. Nu når jeg ikke kan få så mange penge ud af den. Jo, de er så glade. Præcis. Du kommer lige med mig, Tabby Slime. Havde vi ikke lige fanget en Tabby Slime? Jamen, det er, vi skal have brug for flere derhjemme, jo. Okay. Tabby Slime. Okay, så har vi en honey. Honey. Jeg elsker den lyd. Eller det er selvfølgelig den øverste, man mangler. Så det er crystal eller rock, vi mangler. Hvis vi nu analyserer den og kigger ordentligt på den, så vil jeg sige, at det er en rock. Det er godt, det kunne godt ligne en rock. Fordi øjnene er blå på den, og en crystal er sådan lidt mere lilla i det. Det kunne godt ligne det. Det kunne godt ligne det. Jeg tror, det er en rock. Og der er en rock. Jeg elsker, hvor sure de ser ud på billedet. Bare så... I er sådan, der har haft en dårlig morgen. Men ved I hvad, folkens? Hvad? Nu sker der jo nogle spændende ting. Det gør der. Der sker jo spændende ting. Der sker meget spændende ting. Og hvad er der mere spændende, end at finde ud af det i næste episode, hvad der er bag den her dør? Hvad er der mere spændende, end at vente en masse dage på at finde ud af det, guys? Det er så spændende. Jeg ved, I alle sammen elsker at vente. Så ved I hvad? Jeg synes, vi skal finde ud af i næste episode, hvad der er bag den her dør. Hvad der er bag ved dør nummer 1. Bag dør nummer 1? Fordi vi ved jo godt en ting. Ja. Like, vi kan jo bare lige om lidt, så har vi kan jo bare tage en crystal og en rock med, så vi skal nok få det. Men, hvad det så er for noget, der er bag døren? Det kan I finde ud af. I næste episode, guys. Yes. Se, vi er rigtig søde, ikke? Vi er bare sådan, like, der. Vi laver onde cliffhanger lige nu. Ja, jeg laver onde cliffhanger, fordi jeg forventer, der er noget fedt bag den der. Måske de der quantum slimes. Eller helt andre nye slimes. Ja, måske, fordi jeg tænker, at det der quantum vil være meget relevant, at det måske var gemt eller sådan noget. Til jer, som ikke har spillet Slime Ranger før. Lad være med at spoile det. Det var faktisk mere for at sige til jer, der ikke har spillet Slime Ranger. Hvad tror I der i? Det vil jeg også gerne høre. Der ikke ved det. Så det kunne være lidt sjovt. Jeg vil også gerne høre, hvad det er, I tror, som der er i det. Du kan... Hvor vil vi gerne stille lavelampen? Nå, her? Ja. Det kan vi eller, godt. Eller måske ved siden af huset. Eller? Hvor stor er lavelampen overhovedet? Det ved jeg ikke. Eller stil den der. Vi skal have en lavelampe. Den er alligevel pænt stor. Okay, man kan pick up. Okay, puha. Man kan bare samle den op igen. Så du vil sidde den, mand. Den var sådan. Ja. Den var mega blobbet. Hvor så. Okay, lad os lige se, om vi er heldige nu, når vi lige vil i gang. Okay, vi skal lige se, om vi har noget held med os. Men ellers så bliver det spændende at se. Der var endnu en af de der lava. Den er vi ret heldige med. Vi får faktisk mange af de rare for dem her. Lækkert. Hold da, vi får meget i det hele taget. Men ved I hvad, folkens? Det vil sige, at vi siger rigtig mange tak for det var, at I så med i den her omgang af Blob Ranger. Selvfølgelig håber I, at I har lyst til at blive endnu mere med med at se Blob Ranger. Hvor er den henne? Den er virkelig en lavalampe. Den er virkelig en lavalampe. Vi håber selvfølgelig, I har lyst til at se endnu mere Blob Ranger, og
at I får en rigtig god dag. Yes. Yeah. Så vi har ikke så meget mere at sige, udover at sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med, folkens. Og ja, bye bye!